Hej, og så er vi ankommet til Herning. Så snart jeg fik fri fra arbejde i dag, så pakkede vi simpelthen campingvognen og kørte til feriemessen i Herning, hvor vi nu tilbringer et par dage. Vi er kommet på plads sammen med tusindvis af andre campister, som også har valgt at være heroppe i dag. Så, men vores vognen står fint og flot der. Og nu vil vi simpelthen lige gå ned og se os lidt omkring. Som om det er autocamper dernede? Ja, det så jeg på kortet også. Autocamper dernede foran. Ja. Skal jeg i bad her? Må jeg lige se, hvordan det ser ud, inden jeg beslutter mig for det? Nå, det kan man så ikke. Man kan ikke komme i bad nu. Heldigvis er der andre toiletforhold og ikke mindst badeforhold end dem, som vi var nede og se på her. Og jeg er også rigtig glad for, at vi egentlig har toilet i vognen. Men der er nemlig oppe i hallen, der er der faktisk ganske udmærkede badeforhold. Men det fik vi jo først set, efter vi har kigget på den der store fine plan, som vi fik udleveret. Vi har hygget os med at gå lidt rundt på pladsen. Vi har faktisk ikke engang været inde og se messen endnu, men det gør vi jo selvfølgelig i morgen. Og så har vi fået aftensmad, og lige om lidt der vil jeg gøre klar til, at vi kan få en kop kaffe og en kop te, inden vi vil kravle til køjs og nyde vores allerførste nat i 2018 i vores campingvogn. Der er noget helt specielt ved at falde i søvn og vågne i campingvognen, som jeg bare er helt enormt vild med. Så nu får vi se, hvor koldt det egentlig er i morgen, fordi at vi har, da vi her var ude at gå her, der var græsset allerede helt stift. Altså, det lyder helt omsvendt, det lyder ikke helt stift. Der var græsset allerede frosset så meget, så det knæste, da vi gik over det. Så jeg er lidt spændt på, om det bliver en kold morgen. Vi har selvfølgelig varme på, og lige nu har vi vel lige omkring de 20 grader herinde i campingvognen, så det er jo fantastisk. Men i morgen, der skal vi til messe, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg glæder mig til at komme ind og se, hvad de har at byde på i år. Ikke fordi vi hverken skal have noget, eller står og mangler noget. Men det er altid rart at følge lidt med i, hvad der sker på den front. Jeg vil slutte af nu her, og sige tak fordi du kiggede med, og så ses vi i en anden video. Hej hej!